Hej, velkommen til. Mit navn det er Daniel Gamer 65, og velkommen til endnu en omgang hyggelig gaming herinde på Gravhulserveren. Vi er lige tilbage i vores main house, vores headquarters her, fordi jeg skal lige tilbage og hente nogle smørting her, jeg har brug for. Jeg skal bruge nogle slime balls i hvert fald. Og grunden til, at jeg skal det, det er simpelthen fordi, vi skal have lavet nogle, hvad hedder sådan noget? sorry, fik jeg lige en tus i halsen der. Vi skal have lavet sådan nogle bouncing ting, fordi de her slime balls her, de har den der fantastiske effekt med, at de kan lave de her superduper fantastiske hoppe ting. Og det tænker jeg, det kunne vi egentlig godt bruge til vores, til vores børneområde, til vores legeplads her. Så det skal vi have lavet. Det bliver godt nok ikke en stor hoppeborg, vi får lavet ud af det her, men det betyder sgu ikke så meget. Så får vi bare plads til meget, meget mere af det andet. Hvad er der ellers på sådan en, hvad kan man også lave på sådan en legeplads der? Vi kan lave en sandkasse, det kan vi også lave. Der skal jeg lige op og se igen her, om vi har sand. Det håber jeg sådan set lidt, vi har. Ellers må jeg lige lure, om vi eventuelt har noget liggende ude på øen derude. Men det skal vi skal lige have luret her. Sand. Hvor gemmer vi det henne? Det må næsten være den der. Det tror jeg, far der talt der. Og yes. Vi tager en enkelt stack med. Det må næsten være nok, tænker jeg. Men så skal vi bare tilbage til øen her. Stille og roligt. Vi skal også snart have gjort noget ved det her område hernede. Det er jo kraftedeme stået hengemt længe her på serveren. Jeg er jo ved at lave et kisterum hernede også. Og det er sgu ikke noget så langt med. Men vi har også vores træfarm, den skal vi også gjort noget ved. Og vores farm, den skal vi også have gjort noget ved. Så der er masser af ting, vi skal have lavet. Men først så skal vi sgu lige i gang med det her, med sandkassen og med hoppeborgen og hvad det ellers sidder. Men jeg tænker lidt, at det tager vi sgu, når vi kommer ud i tøjen her. Den her vej, den er lidt lang, så jeg vil ikke spille videotid på det her. Så vi cutter, og så ses vi bare, når vi nærmer os øen. Så er vi ved at nærme os vej inde her på tunnelen her. Det tog kraftedme et stykke tid. Det bliver lidt crazy, når vi kommer længere ud. Fordi jeg jo som sagt vil også grave ud her til tunnelen skal fortsætte. Vi skal ud og finde et ørkenbiome. Det er endnu ikke lykkedes mig endnu, men det skal nok komme. Vi skal nok finde det. Don't you worry about that. Oh yes. Oh, så er det ved at være nat, eller er det ved at være dag? Åh, gå nu væk, zombie. Jeg gider ikke lege. Vi havde nok i sidste afsnit, men der var alt for mange zombie og alt for mange creepers i sidste afsnit, til jeg gad. Det er pjat. Vi hopper sgu lige sænke mig lige for en god ordens skyld her. Sådan der. Bare lige så vi kan få noget dagslys at arbejde med. Men jeg tænker, vi skal jo hen og have lavet noget legeplads-agtigt et eller andet her. Og som I kan se, så er jeg jo godt i gang med robotten her. Jeg har stadigvæk formen stående herovre, hvor de er ved at forhåbentlig at få lavet lidt små for. Skal se, jeg har to sorte. Nej, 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 nej! Åh, for helvede, mand. Fucking ninja, mand. Det er jo sindssygt, hvad de bare kan snise op på en der. Det er jo crazy. Det er jo helt vildt, hvad de kan, de der creepers der. Hold nu op, mand. Det er jo godt nok vildt, at de bare fucking fortsætter med det der. Nej, altså, det. Jeg får stress. Jeg får stress af de creepers der. Kæft, jeg får sgu lavet nogle huller i de her afsnit. sidste gang, der var der også pænt mange af de der creepers der. Og så skulle den da lige. Jeg skal lige hen til de sorte får her, så vi er sikre på, at det er dem, der får det. Værsgo. Nej, det har du ikke lyst til. Okay, vi venter bare. Det er da ikke noget problem. Så går vi sgu bare i gang med legepladsen herinde. Skal lige se, vi har også den der. Og der tænker jeg, at det vi gør til lige at starte ud med. Den kan få lov til der. Vi laver sådan en der.
lige for at markere, du ved. Sådan der. Hvor langt skal den have den her? Hvis de nu får indgang det samme, så vi gør det sådan, det tænker jeg. Så det bare ser lidt symmetrisk ud, det tror jeg skulle gøre. Okay, indgang der, bum. Så skal vi lige have rykket denne her. Sådan der. Så vi har plads til legepladsen og alt det der. Ja, ja, fint skal det skulle være. Det bliver smukt. Smukt område. Det bliver dejligt. Så får du lige den hele vejen hen her. Og nu så jeg selvfølgelig ikke, var det ikke bare en her hen? Jo, det var det. Så det vil sige, at den skal være der. Sådan der. Så er vi i hvert fald startet på området her. Og jeg tænker, at vi skal jo have lavet en hoppeborg. Så jeg tænker, at vi skal lige have gjort den der. Fordi så skal vi bruge dem til kanter, nemlig. Det er vigtigt. Og så skal vi lige have sat dig igen også her. Jeg tænker, hvis vi nu tager halvdelen. Sådan der. Og så kunne vi jo gøre det, at vi eventuelt, sådan set, mange, hvad er der her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 18, 24, ej, det kunne altså være fedt, hvis vi lavede hoppeborgen herinde, men de der slimeblocks der, fuha, der er ikke for mange af dem. Så hvis vi gør sådan her, sådan der, så har vi, hvor mange var det, 6, 12, 18, oha, det bliver mange. Shit, der er jo sgu lige hul her. Men hvis vi nu gør sådan her, så I kan få en idé om, hvordan det kommer til at se ud her. Så laver vi kræftet med en hoppeborg her imellem benene på ham. Og nej, det var ikke en dirty joke. Så stop det. Jeg ved lige præcis, hvordan I tænker, og der røg I hen lige med det samme. Det er helt sikkert. Fordi så kan vi lige lave sådan en her. En dejlig hoppeborg her. Bum, bum, bum. Hey, dun, dun. Lækkert. Men vi skal fandme bruge nogle mange. Vi skal fandme bruge mange af de her slime ting. Så det er nok noget, der kommer til at ligesom, tage et stykke tid. Men det bliver da episk at lige have sådan en hoppeborg her. Det bliver da dejligt. Det bliver super. Og så skal vi have lavet, gør plads til en sandkasse også. Jeg tænker også, at vi kan eventuelt også sætte noget lys her på et tidspunkt her. Hvis vi lige gør sådan der, og sådan der, så er der lige plads til lys. Så kan vi lige se, jamen jeg mener faktisk talt, at vi har noget liggende herhenne. Hvis jeg ikke husker meget galt, så burde vi have, jeg kan ikke huske, om vi har noget. Eller skal vi virkelig en tur til... til nether. Ja, vi har lidt glowstone der, men det er sgu ikke nok. Det er ikke nok. Dammit, jeg tror. Farters tal, vi skal til nether. Oh my god, der er så mange ting, der skal laves lige pludselig. For at vi kan få det der op at køre. Men vi kan jo lige tage det der. Vi kan lige tage det der glowstone dust der. Der var her. Det kan vi jo lige tage og lave en enkelt af, i hvert fald. Så vi i hvert fald bare har lidt lys derhenne. Hvor var der ikke noget der? Nej, det var bare uld. Det var bare uld. Pis. Vi laver lige sådan en enkelt af dem her. Der var ikke plads. Var der plads der? Sådan der. Så skal vi bare tilbage her. Og hvad er der ellers på sådan en legeplads, som vi kan lave? Vi skal selvfølgelig også have en karusel, tænker jeg. Ej, ikke en karusel. Hvor fanden er det? Den må være fucking svær at bygge. En vippe. Vi kunne lave en vippe. Det skal der være i hvert fald. Det skal vi have lavet. Oh shit. Fuck, det bliver godt det her. Jeg elsker det her. Det er dejligt. Jeg synes, det er en fantastisk feature, det har fået, det der med, at de bouncer. Det er awesome. Men vi skal have lavet en sandkasse til at starte med også. Så flytter vi lige den der. Den kan vi eventuelt stille herover, hvor vi ikke skal bygge noget lige pt. Jeg tænker, vi gør det sgu på samme måde, sådan her. Måske lige fjerne den der. Fordi så
har vi lige lidt plads imellem her, så kan vi nemlig sætte noget hæk op her også. Det tror jeg skulle vi gøre. Hvordan fanden skal vi gøre det her, uden at det kommer til at forstyrre den der, så det bliver pænt at se på. How do we do that? Jeg tænker lige, vi gør lige noget andet her. Vi fjerner lige den her igen her. Jeg tænker, at det vil skulle se pænere ud, hvis det ligger i jorden. Det tror jeg skulle blive pænere. Så det gør vi lige. Vi fjerner lige alt det her igen. Og måske vi skulle gøre sådan der, så man bare kan gå ind. Og så laver vi laver noget sti på et eller andet tidspunkt også. Det gør vi. Men hvordan helvede der, så vi får den sandkasse placeret? Det er the big question. Vi gør sådan her. Vi siger fuck it. Ups. Hvorfor er der hul hernede lige pludselig? Er det mig, der har været totalt doven? Eller hvad sker der her? Sådan der. Fordi så kommer stien til at løbe her. Yes. Og så fortsætter vi bare hele vejen hen her. Hey, hvorfor skal der være hul hernede? Det synes jeg da ikke, jeg kan huske, at... ja, så skal der også være vand, selvfølgelig. Jeg kan da ikke huske, at vi gjorde det her. Men det kan godt være, at jeg bare glemte det. Kæft, jeg har været doven her. Bare... sagt fuck det. Vi dækker det bare til. Jeg har været lidt doven, kan jeg sige. Sådan der. Fordi så skal vi også lige grave det her. Så bliver vi sgu nødt til. Ja, men nu skal vi gøre lige sådan her. Der er ikke så meget andet at gøre. Vi må lige fjerne alt det her jord her. Nice and easy. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Så skal vi bare lige placere det her igen. Den grund til, at vi slipper rundt med det her. Gå nu. Ej, for helvede. Jeg hader det der, når man kommer til at sætte lånet forkert. Det er pænt irriterende. Så dækker vi det til igen. Det er flot. Ikke? Det er totalt dobbeltarbejde, men fuck det. Lad det nu være. Sådan der. Sådan. Og så skal vi lige bruge vores sand her. Og det lægger vi simpelthen herinde. Fordi vi vil godt have noget, vi skal have noget kant på. Så den yderste del, den lader vi være lige pt. Til vi lige får skaffet noget andet materiale, fordi jeg vil ikke lave det i samme stil som det her. Det kommer sgu til at se lidt dumt ud, og der vi sætter det på igen, det ser sgu bedre ud sådan her. Men jeg vil ikke lave det i samme materiale som det her, fordi der kommer... Jo, ved du, ej, ved du, nu er det lige mig, der er dum her, ikke? Der kommer til at være en sti her for helvede. Så den markerer vi lige. Okay, står han og hopper lidt her? Ja, det gør han faktisk. Han ryster. Der kommer selvfølgelig til at være en sti her. Så det her, det vil jeg selvfølgelig ikke have i samme materiale som det her. Det vil være fuldstændig dumt. Så det vi gør, det er lige, at vi prøver at se, om vi kan lave sådan en her. Og nu bliver det selvfølgelig magt. Det er dejligt. Åh, min seng. Den er helt derovre. Og så laver vi simpelthen sådan her. Så sandkassen får lidt lækkert kant på den her måde, men uden at det stikker over jorden og ser dumt ud. Det skal det helst ikke. Sådan der. Så skal vi skal lige over og sove her, fordi nu kommer der snart små mobs ud og vil battle mig. Det gider jeg kraftedeme ikke. Så vi tager lige en lur igen. Oh ja. Kom så. Sådan der. Så skal vi sgu også lige bruge noget mere træ her. Oh, er det ikke det der, vi havde? Jo, det var det. Super. Super duper. Sådan der. Og hvis I har et forslag til, hvad der eventuelt mere kunne være på en legeplads, det skal jo ikke være det helt vilde. Forstår mig ret, fordi det bliver et forholdsvis lille område, den her legeplads kommer til at være på. Så det bliver jo ikke det helt vilde, kan man sige.
Men et eller andet andet, ud over en kommende hoppeborg og en dertilhørende sandkasse, så skal vi have fundet på et eller andet andet, jeg skal have bygget her i området. Jeg skal lige lagt dem der. Jeg er lidt utryg ved, at de er der. No, don't blow up. Var der, også, der var to, synes jeg. Ja, den står her. Og den der. Men vi skal have fundet på et eller andet her til legepladsen. Det skal vi i hvert fald. Så hvis du har et forslag til, hvad der eventuelt kunne være på en legeplads, og som ikke er sådan en crazy kreation, altså forstår mig ret, det skal ikke være noget, der fylder helt vildt meget, og kræver lidt detaljer og sådan noget, for at man kan se, hvad det er. Men det skal være et eller andet nemt. Udover at vi selvfølgelig også skal have en webby på, så skriver du bare i kommentarfeltet nedenunder, hvis du har en god idé til, hvad det eventuelt kunne være. Så skal vi lige have lavet den her sti her. Og jeg tænker, at stien den egentlig godt kan fortsætte den her vej over. Fordi så mindsker vi nemlig pladsen. Så stien ikke ligger og fylder det hele her. Og så er der plads til, at vi kan bygge andre ting herinde også. Sådan der. Ind med dem der. Sådan. Og så bare hele vejen hen her. Så. Skal vi lige se sådan der. Yes, hvor det lækkert. Og så kommer der sgu noget busk her på det her grønne stykke. Og det kommer selvfølgelig hele vejen rundt. Men så er der sandkasse. Og det er bare lækkert, at vi lige fik lavet det. Jeg tænker, at vi skal måske lige putte lidt hjørner på, eller sådan her. Et eller andet den stil her. Ellers ser det dumt ud. Det ser dumt ud. Sorry, det er mig. Det ligner lort. Så det piller vi af. Vi lader sandkassen være sådan her. Og ved du hvad, vi gør sgu også lige noget andet her, fordi så kommer det sgu til at se lidt pænere. Vi fjerner lige det her igen her. Bare lige den her række. Og grunden til, at vi gør det, det er simpelthen fordi, at så kan vi gøre noget helt andet, nemlig ligesom for at afskærme den ordentligt. Så putter vi sgu også noget busk op her, så den bliver lukket helt ind i den her sandkasse. Så man kun kan komme ind her. Og så gør vi simpelthen det, at vi herover fjerner det her, og så udvider stien dertil i stedet for. Might bail.